det har jeg ønsket mig. Jeg har påtaget mig og arrangeret lidt en tur. Det er dejligt at se, at så mange har taget mod stationen. 10 tørtøjer, det er vist noget dybeste, vi har oplevet overhovedet. Så det tager noget godt for den kommende sæson. Velkommen. Jeg håber, vi får en rigtig god tur her i eftermiddag. Jeg har tænkt mig, at vi skal tøre en tur rundt i Aluminium. For som traditionen byder, er på den årstid her, der tør vi gerne en tur og nyder Bøgeskoven og løbspringet i det hele taget. Så jeg har tænkt mig, at vi tør mod Aluminium. Men for lige at variere den smule, så drejer vi over ved Hørebro og kører mod Vestermarie. Og så op igennem plantagerne og så en ad Seenvej. Og så snirkler vi lidt rundt der. For de som ikke kan følge med eller af en eller anden grund kommer bagud, så har jeg tænkt mig, at vi skal slutte og drikke vores kaffe på parkeringspladsen over for Usedammen. På vej mod Østerlars. Der ligger parkeringsplads på højre side, når man kommer ind og bor her. Og så skulle vi have i det vejr her en dejlig udsigt over selve Usedammen. Så en lille times tid har jeg regnet med, at vi skulle gå og holde tid. Så jeg synes, vi skal sætte op. Og så prøver jeg at...